I den her optagelse, der skal vi have lært en regneregel. Og den regneregel, den gælder for alle regnestykker, som er inden for ligninger og reduktioner og uligheder. Det er en regneregel, som vi kan bruge her i 6. klasse, men også i 7., 8. og 9. Og hvis vi skal videre og arbejde med matematik i gymnasiet, så gælder regnereglen altså også der. Og den handler simpelthen noget om, hvis man ganger to forskellige tal. Og der er jo plustal og minustal, og vi prøver at se lidt på det. På det første regnestykke, der står øverst her, det hedder 2 parentes minus 3 parentes slut. Det vil sige, at man skal jo gange ind i parentesen på den der måde med, at 2 ryger ind til minus 3, og så skal man gange de to tal. Men det er jo ikke 2 minus 3, det er jo 2 gange minus 3. Så det vil sige, at regnestykket kommer til at se sådan her ud. Og hvad betyder det så? Jamen, hvis vi tager 2 gange 3, så giver det jo 6. Men fordi at det er jo ikke 2 gange 3, det er jo 2 gange minus 3, så giver det minus 6. Vi tager det næste regnestykke. 2, og så er det parentes 3. Det vil sige 2 gange 3. Det kommer til at se sådan her ud. Og det kender vi godt. 2 gange 3, det giver 6. Så har vi det tredje regnestykke, det er minus 2, og så inde i parentesen står der også minus 2. Minus 2, og så gange minus 2, det er sådan her skrevet op. Og 2 gange 2, det giver 4, men fordi det er minus begge to, så bliver det faktisk plus 4. Det vil sige, at vi bare skriver 4. Det sidste regnestykke, det hedder minus 2, og så inde i parentesen er der et total. Det vil sige, at det kommer til at se sådan her ud, når vi skriver det op. Minus 2 gange 2, og det giver minus 4. Reglen er simpelthen, at hvis man tager et minustal og ganger med et minustal, så giver det faktisk et plustal. Hvis man tager et plustal og ganger med et plustal, så giver det faktisk også et plustal. Men hvis man tager et minustal og ganger med et plustal, så giver det et minustal. Og det samme, hvis man gør det med et plustal og ganger med et minustal, så giver det et minustal. De 4 regler der, som står på skærmen lige nu, de er gældende, når vi skal gange frem og tilbage i parenteserne, og dem vil I få brug for, når I skal regne regnestykkerne.